John, hvordan har man det som anfører, når guldet er hjemme? Jo, det er kanon. Det var det, vi har trænet for hele året. Og sådan, det var kombination på alt det hårde arbejde, vi har lagt i det, så det er bare super. Du har jo været med dengang, det gik bedre for B67, og den nedgangsperiode, I havde på to sæsoner. Mm. Men hvordan har det været i år med at gøre det så godt som muligt? Nej, men altså, folk de vil gerne revanchere det, den der 7. plads fra sidste år, hvor på hjemmebane og jubilæum og alt muligt. Altså, alle var bare sådan, de ville gerne vise, at vi var bedre end det der, og så har vi så sådan holdt hinanden op og køre her det sidste måneds tid, og så heldigvis så gik det vores vej, selvom det var lidt hårdt i finalen. Men hvordan havde du det selv, da dommeren fløjtede af? Nej, men jeg var på vej hjem, faktisk. Jeg var noget, måske en lille kilometer hjem, og så fandt jeg ud af, at det var os, der var foran 1-0. Jeg havde hørt, der var scoret et mål. Og så kiggede jeg tilbage, og så jeg, at B67, de samlede sig på midten, og så begyndte jeg bare at løbe ned mod banen, og så, ja, det var, jeg var helt nede i kulkælderen, og så lige pludselig, så var jeg helt oppe i skyerne igen. Så det var super, super. I har mange unge spillere, der er blandt Massimo Rigt 20 år spiller. Hvilke fremtidsperspektiver kan du se i det her hold? Nej, men helt sikkert, det, hvis de holder form med lige og holder sig koncentreret, så kommer vi til at dominere et godt stykke fremover. Vi skal bare lige af med de der gamle rødder, som mig selv og Kreuzmann og nogle andre, men det lover godt. Vi har jo også Abucha og Birk, og det er jo klassespillere alle sammen, så hvis de bare kan holde fødderne på jorden, så skal det nok gå. Tillykke med guldet. Jo, tak.